Henning er måske Danmarks ældste skater. Henning Budding skater på vej på arbejde og i skaterhallen på Djursland. Han er 70 år og er måske Danmarks ældste skater. Kører rundt og nyder festugen på skateboardet. Må man spørge din alder? Ja, det må man da godt. Du kan få et svar, det er 70. Jamen, jeg har skatet i cirka 5 år. Og inden den tid turde jeg ikke stå på et skateboard. Jeg kørte på indlejen rulleskøjter, og så var jeg frivillig i en skatehal. Og så lå der skateboard, og så tænkte jeg, at det var fedt, hvis jeg kunne det. Og jeg har prøvet til flere gange. Og da jeg så var der en, der viste mig, nu skal du se, hvordan det gør. For jeg turde jo ikke, det ville jo være han. Og så kunne han lige vise, hvad det skulle til, for at man kunne komme op på det, uden at falde ned første gang. Og de andre, de har altid sagt, at det gør bare som mig, og så står de op på det. Men jeg vil gerne undgå det først med at falde en masse gange inden. Så der var en, der kunne vise mig, hvordan jeg undgik at falde og tog en helt fra. Der var der nogen, der? Så kommer der gæster. Hvor meget kan du? Ja, jeg kan køre rundt i byen. Ja. Og op og ned. Og en lille smule på nogle ramper i en... for eksempel Sigurd Skatepark. Med de helt vilde ramper, dem tør jeg ikke. Jeg kunne nok godt, hvis jeg turde. Men det er ikke nødvendigt. Vil du også fortsætte igen om 10 år igen, eller hvad? Ja, selvfølgelig da. Det er da. Jeg plejer at sammenligne med folk, der tager på skiferie. Hvordan tør de det? Fordi det er sandelig farligt. Og de regner også med, at de holder ikke bare lige, fordi de bliver 70. De begynder måske. Så jeg synes, det er lidt i den stil, jeg tænker. Og de synes, det er enormt sjovt. Og det er det her også, hvis de turer, og hvis de kommer i gang. Og det er så det, jeg var heldig at gøre. Altså, vil du prøve en gang, lige løbe en gang? Ja, hvordan? Ja. Jeg er lige sikker på, at jeg ikke bliver cyklet ned.